det The Wanted. Wanted. For hvad? For at være virkelig dårlig. Nå, men hvad hedder den her sang? Walk Like Rihanna. The Wanted. Navnet betyder jo på dansk de eftersøgte, og det er de desværre ikke. De har endnu ikke begået nogen reelle forbrydelser, selvom jeg gang på gang har meldt dem til politiet for at lave den her slags musik. De her drenge, de ligner lidt sådan en forvokset, usøjneret udgave af One Direction. Ligesom mange andre boybands, så blev The Wanted jo skabt igennem en længere castingproces, hvor 1000 mennesker mødte op for at komme med i det her band. Gud fader, bevares noget lort, der har været der, mand. Så ud af 1000 var de her 5 de bedste. Er der sindssygt, der er kommet nogen ind med trappen og klap for øjet, hvor man bare ved at råbe, next! Altså. Nej, jeg tror ikke, I helt forstår, hvad jeg mener. Altså, der var 995, der var dårligere end dem her. Altså som var, de her de var bedre end 995 andre. Next! She can't sing, she can't dance, but who cares? She walks like Rihanna. Jeg er altså ikke specielt godt med på den her reference. Går Rihanna på en specielt sexet måde? Er det noget, alle fyre ved? Er det noget, alle fyre vil have? Skal jeg øve mig i det? She walks like Rihanna. Musikvideoen kører lidt på at være en hyldest til de gamle boybands, Backstreet Boys, Take That. Tak for at minde mig om ting, der gjorde min ungdom i 90'erne til helvede. Hvad tror du, vi er ude i her? Jeg tror, sidder vi i er... portørstolen. Jeg tænker noget Backstreet Boys. Ja, det er den der As Long As You Love Me, ikke? Præcis, Ja, hvor de til det audition. Yes, yes. Der er man kommet igennem 90'erne. Så kom man lige til at sprøjte ud over det hele med sin vand. Sådan set bare min som noget comedy der. Lige det der er ikke seksuelt orienteret. Nej. She can't dance, but who cares? She walks like Rihanna. She can't sing, she can't dance, but who cares? She walks like Rihanna. Kan du gætte den her? Hvor er den fra, Dan? Den er nem. Ja, den er fra NSYNC. Ja, og hvad hedder nummeret? Baby, bye, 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 bye. Det er ikke fedt. Bye, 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 bye. Den hedder bye, bye, bye. Bye, bye. Nej, der er ikke 5 bye, bye, byes i. Ej, det der er er 6. 3. Bye, Baby, bye. bye, bye, bye. Ikke andet. Bye, bye. She can't sing, she can't dance, but who cares? She walks like Rihanna. Personligt vil jeg nok foretrække en person, der også var sexet, når han gjorde andre ting end bare gå. Måske er deres krav ikke altså så store til whatever hun nu skal. Det var sådan, bare hun kan gå. Kan du tige stille, trække vejret, holde balancen og walk like Rihanna? Så er vi på. Nu står de i lufthavnen kun iført hvidt tøj, hvide skjorter, hvide bukser, hvide t-shirts. De tigger og beder jo nærmest om, at der skal komme en beskidt hund forbi og kravle op ad dem. Og så er der postquiz igen, hotshot. Hvor er den her video fra? Det ved jeg sgu ikke, det der lufthavnsshow der. Kom, det kan du godt. Jeg ved det ikke. Ja, det var ikke Backstreet Boys. Ja, lige præcis. Så mangler vi bare en titel. Så mangler vi bare en titel. Kom nu, det kan du. Så gætter jeg på... Det kan du godt. I want it that way. Tell me why. Ain't nothing but a... Prøv at høre, det her det er 17 år efter Backstreet Boys. Hvis ikke man som boyband har lært at lave en svedende koreografi, så skal man bare gå ud og hænge sig. Det er ikke okay. Nå, Dan Andersen, så er det popquiz igen. Ja, Ikke? nu er vi Hvilken ude i video er vi bilen ude og i? regnen, og ja, vi er langt tilbage jo. Ja, det er vi. Det er tænkt at... Kan du titlen, Lars? Want you back, want you back, want you back for good. Musikvideoen sluttes af med, at de danser rundt i et hav af krøllede aviser, som er et lille preview til deres liv om 10 år, hvor de alle sammen bor på gaden. Walks like Rihanna. She can't sing, she can't dance, but who cares? She walks like Rihanna. She can't sing, she can't. Mod slutningen af den her video, der var jeg så irriteret, at jeg tog mig selv lidt i at håbe, at de ville lave den der Pinocchio-snoretur op på den der marionetscene, og så blive kvalt i alle snorene, inden nogen kunne nå at få dem fri. Hvis jeg skal være helt ærlig med, hvad jeg synes om The Wanted, så synes jeg, at de skulle tage at hoppe ud over en klippe og aldrig lave musik igen. Altså, jeg synes, det lykkes at hylde de andre boybands, så jeg synes, de gør det på en meget god, altså en flot måde. At de er jo slet på det niveau. Jeg vil ikke være ked af det, hvis jeg aldrig ser eller hører den her sang igen.